This program contains true stories of rescues. All of the 911 calls you will hear are real. Whenever possible, the actual people involved have helped us reconstruct the events as they happened. Hvad er der sket? Hvad er der sket? 1, 2, 3. En 42-årig kvinde, der vi har fundet derhjemme hos veninden. Og jeg ikke kunne finde ud af, hvad det er, og vi kan kontakte hende. Okay. Hallo! Hallo! Ingenting. Hallo! Der sker ingenting. Jeg er grøn i det her. Hvad gør jeg? Væk med den der. Næsehår. Pincet. Plaster. Yes. Solstift. Lepromad. Lepromad. Der sker ingenting. Ventos. Jeg skulle aldrig have købt det kort i USA. Men... Ja. Ikke for højt. Hey! Prøv at se, hvad fanden? Øj, hvad er det? Jeg ved ikke. Skal lige laboratoriet til. Det ser da lovende ud. Yes, det er kokain. Yes! Jamen, så er det jo en overdosis. Ej, nu gider jeg kraft. Men vi kan bruge det til fredagsbarn. Der står en 24-årig dreng derude, der er sendt til hende. Han er meget oprørt og aggressiv. Skal jeg sende ham ind? Send ham bare ind. Okay, jeg henter ham. Yes. Okay, det er i orden. Det er min mor. Mor? Nej. Så er det min mor. Ja, det er din mor. Gør noget ved hende for helvede. Det er min mor. Det er Gud. Du skal betragte hende som Gud. Red hendes liv. Helvede. Jamen, vi behandler skam alle. Rigtig. Det er min mor. Du skal betragte hende som Gud. Vi behandler alle ens her på hospitalet. Nej. Jeg klikker snart, så smadrer jeg alt og alle herinde. Det var en direkte trussel. Vagt. Ud med ham. Så kommer du med her. Nej. Fred hende. You've got to pump it up, don't you know? Pump it up. You've got to pump it up, don't you know? Pump it up.